Kjaer ind i banen ind og tager afslutning. Jeppe Kjaer! Unge Jeppe Kjaer bringer AC Horsens foran. Det er historie. Det er godt arbejde af unge Kjaer. Det er en fin aflevering. Sikke en reaktion, jeg fik lige. Intensivt. Jeg tager lige fokus på en enkelt spiller og spiller den ind.